Underveksellærer Karl Bauders ledelse var Nordisk Film klar til at begynde på en frisk. Georg Snefod, den fremragende fotograf, fik som filminstruktør sit egentlige gennembrud med tonefilmen. I 1930 startede han verdens første tonefilmekspedition for optagelser i Grønland til filmen Eskimo. Den er blevet kaldt et primitivt melodrama af sjælden billedkraft. Snefod var selv delvis producent på den, og den blev fremstillet på fire forskellige sprog under optagelserne. Han var ikke selv særlig tilfreds med resultatet og tog med glæde imod tilbuddet fra Nordisk Film om at iscenesætte den første egentlige danske tonefilm med det, man kalder spillefilmlængde, almindeligvis på omkring halvanden time. Det blev Sten Stensen Blichers novelle Præsten i Vejlby, manuskriptmæssigt bearbejdet af Flemming Lynge, med hvem Snefod senere arbejdede sammen på næsten alle sine film. Præsten i Vejlby havde premiere i Kinopalæet i København den 7. maj 1931. Hovedrollerne havde blandt andre Henrik Malberg og Eivind Johan Svendsen. Få mig ret og læg mærke til min tale. Hvad Ole Andersen har set, det føler jeg udbadet af sandhed. I har alligevel dræbt. Det må i gerningen så være, skønt jeg ikke selv ved dig. Hvad mener I? Hør roligt på. Hvert ord er nøje sandhed. Skønt det må lyde mærkeligt for jer. I husker den lørdag aften, jeg skulle skrive min prædiken til næste dag, men kunne ikke få den ret fra hånden. Den aften, I tugtede Niels Brugs. Just den. Jeg gik til ro, beklemt over ikke at have min prædiken færdig. Men da jeg næste morgen gik til mit bord, lå der 7 tæt beskrevne ark. Smukt brændtes med min hånd og mine tanker. I har altså i søvne? I søvne, ja. Således at det hent mig flere gange til form med andre ting. I mener altså, den første danske tonespillefilm fik pæne anmeldelser.